Kunne du tænke dig at løbe afsted i en Brooks Ghost 9? Jamen, så har du chancen for at vinde den her på vores Facebook-side. Skoen er rent faktisk kåret til Best Buy af Runners World USA i september 2016. Og så er det faktisk Brooks' bedst sælgende neutrale træningssko nogensinde. Her på vores Facebook-side, du finder linket lige hernede under, jamen, der kan du finde konkurrencen. Det eneste, du skal gøre for at vinde skoen, det er at svare på, hvad det er for en mellemsålstype, som Ghost 9 bruger. Du kan finde svaret inde på vores hjemmeside. Linket det hedder lowbrand.dk/ghost9. Du kan også kigge ind i en af butikkerne. Der vil vi hellere end gerne give dig svaret og lade dig prøve en tur på løbebåndet i den her fede træningssko. Prøv at se, om du kan være heldig. Måske er det dig, der løber afsted i den her fede sko. Held og lykke.